klokken. Du ser nu meget godt ud her til morgen. Ja, faktisk sådan helt ekstremt godt ud. Det var det dejligt. Du ser faktisk ret til ud i dag. Et behageligt ansigt at vågne op til. Det var et behageligt ansigt at vågne op til. At jeg fatter, at du er single. At jeg fatter, at du er single. Kom og tit her. Når jeg ser på andre mennesker, så ser jeg folk med, som er høflige og som har disciplin. Personligt, så inde i mit eget hoved, så ser det mere sådan her ud. Jeg kan ikke se så mange mennesker, når vi sådan er vi alle sammen har et andet, vi går og kæmper mod. Jeg kæmper med min værdi. Jeg er lille og spinkel. Jeg har alt for tit tømmermænd. Jeg tror, uanset hvad jeg gør, så lugter jeg altid lidt af sved. I mit hoved er der konstant storm. Jeg er altid. Jeg tager altid alting. Alt for personligt. Jeg bekymrer mig alt for meget om, hvad andre tænker om mig. Jeg er virkelig elendig til matematik. Jeg synes, mit grin det hele bliver akavet. Vi bruger alle sammen vores masker, som om, at vi var til et eller andet karneval. Vi maskerer vores virkelige ansigt for at skjule vores hemmeligheder. Er det forskelligt, hvor og hvornår vi bruger dem, og hvor meget vi egentlig tør dem lade dem sidde løs? Nogle af os har flere personligheder, andre har ikke. Nogle er så hårdt kvæstet, at de slet ikke har nogen. Men vi bliver væk i masken. De sætter sig fast og bliver til os. De skjuler ikke længere vores ansigt. De er vores ansigt.
pæn. Og i orden. Egentlig så har jeg det ret så skide elendigt. Nå. En kat blev kørt ned i går. Vi ses på mandag, ikke? Babington. Jeg har kendt hinanden i et stykke tid nu. Og vi begyndte at se tydeligt. Vi begyndte at hænge ud sammen. Jeg tror, jeg får det spille om. Jeg tror, jeg begynder at få følelser for hende. Og jeg håber virkelig, det kan gøre. Jeg håber virkelig, hun har det på samme måde. Hvad skal jeg gøre? Hvad er det? Hvad har du nu den sang derned? Det er hver gang, jeg vil vise mig en ny sang. Hey, det er ham der fra skolen. Hey! William. William! Glemte han lige mit navn? Goddag, Oliver. Hvad så? Ja. Har du noget, du kan sige? Ja. Jeg har bare lidt akavet spørgsmål. Ja, det skal man allerede rimelig akavet, man kan sige. Ja, hvad er det så? Du kender godt ikke noget fra klassen, ikke også? Så skulle de hen. Jeg håber ikke, de kender hinanden for godt. Bare om du måske havde en slummer. Altså, jeg vidste, at jeg havde en slummer, men hvorfor fint skal jeg ikke det sig? Jo, fordi vi, du ved, vi laver arbejde og sådan noget sammen, sådan lige for tiden. Okay, arbejde. Vi har lavet sådan arbejde 4 gange nu, ikke? Altså, hvordan har du så kommet i kontakt med det, så kan jeg slå mig? Jeg skal bare bruge hendes nummer. Altså, det er ikke noget, du skal afdage. Messenger. Ja, Messenger. Yes! Oh, det var den, der hedder She Loves Me. Ja. Yes. Yeah. Ikke noget. Kan jeg ikke bare vente til, at hun kommer online og sådan og spørger hende der? Altså, jeg føler, at det skal hendes nummer. Det er bare rigtig, rigtig vigtigt for mig, at jeg får det nummer nu, så vi kan nå vores deadline, og så tager jeg ikke stress. Thomas, jeg har hendes nummer. Det er jo sådan, det er. Man har altid bare skulle have pigens nummer. Når der er en pige, som man godt kan lide, så skal man have hendes nummer. Ja, jeg har bare virkelig brug for det nummer der, og jeg okay, altså, hvorfor skal han være så? Hvorfor skal han trække den sådan? Altså, jeg skal bare bruge hendes nummer. Jeg kan virkelig godt lide Ingrid. Det burde ikke bekymre ham. Altså, de går i klasse sammen, men altså, så what? Jeg skal bare bruge det nummer, altså. Jeg har virkelig bare brug for det. Man har altid gjort det her. Det står i loven, man skal have hendes nummer. Ellers kan jeg jo ikke skrive poesi til hende og ringe til hende, når jeg skal til at sove og sige, at hun er sød og dejlig. Og... Ja. Ja, kan du ikke bare give mig bare det nummer? Det er fordi, jeg elsker hende! Hvordan skal jeg kunne tyde det her? Helt simpelthen. Men hver nød handler med mig lidt. Måske hvis jeg gjorde et eller andet ekstraordinært. Hælder jeg lige mærke til mig? Ej, jeg er sådan lidt kæftet. Hvad kan du finde ud af? Det er et godt spørgsmål. Jeg kan synge for ham. Okay, fandt ud. Ej, det er så lidt langt. Du har jo gået til kor i sådan. Okay, mig mor, har du det? Ej, det er så lidt akavet. Du kan stå og synge for en person. Velkommen tilbage til korundervisning. I dag skal vi have det vores sang op og finde ud af, hvem der skal synge den. Så, hvad har vi at arbejde med? Ja, det er op ad bakke.
Emily! Du synger den første del. Ja, godt gået til audition. Ja. Maria, anden del går til dig. Godt, en del tilbage. Det kan godt klares. Emily, den går også til dig. Virkelig flot, godt klaret. Ja, ja, Ingrid. Kan du synge solo? Ja, nej. Vær med, at du tager på skridt tilbage. Sætter du lidt længere bagved? Ja. Nej, par. Længere, ja. Kom så. Chip. Ja. Her. Smuk, du står rigtig godt der. Ja. Nå, skal vi prøve at tage på toppen? Ja, det synes jeg. Du har heller ikke til en skid. Noget som helst. Men min far siger, at jeg er sindssygt dygtig til at synge. Men min far og alle forældre, hvad skal de jo sige, Skridtje? Men vi veninder synes, at jeg er fint nok. Fint nok. Okay, det er kun for én person, men det er foran ham. Du kan godt. Og okay, du skal bare synge. Easy. Du kan godt.
Hey, hvordan går det? For at være helt ærlig, så går det faktisk lort. Nå. Ja, jeg bliver mobbet over i skolen. Jamen, vi ses på mandag til badminton. For filen der, Emily. Det er jo ikke, altså, det er ikke sådan, det er. Jo, det er så. Nej, det er ej. Det er fordi, hun lige lytter til mig. Du siger altid, han er lige nødt til mig. Og det, så lytter han til dig, og så kommer du med det værste crap. Det er, jeg er træt af det. Det er ikke rigtigt, det der. Det er det jo. Det er jo rigtigt. Den eneste grund til, det er sådan, det er fordi, du hele tiden vil prøve at kontrollere mig. Du styrer mig. Altså, det, jeg er så træt af det. Du lader mig styre dig. Jeg er lidt ikke klar, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre.
søde ven. Jeg skal være for fast skal have opmærksomhed. Ja, du ved, gør lidt mere hård og knuse. Ja, du kan også blinke. Sende et lille kys. Ja, du skal nok klare den. Og så får du selvfølgelig hans opmærksomhed. Og så inviterer han dig ud på jeres første date. Nej. Og så hygger I bare mega meget. Og så spørger du ham, om han ikke godt vil følge dig hjem. Oh, altså, hvis han ikke gør det, og så står jeg sådan lidt. Og så står han sådan lidt. Og så hælder han lidt ikke. Så vel. Så er han slet ikke det værd. Men når I så går hjem, så har du selvfølgelig lige glemt din jakke. Så du fryser lidt. Jamen altså. Og så giver han dig sin jakke. Ej, altså hvis jeg står og står fryser mega meget. Og så står han sådan lidt. Og så er jeg bare sådan, giv mig din jakke. Og så er han bare sådan, jeg opfanger ingenting, fordi jeg kan ikke forstå pigers signaler. Så igen. Så er han slet ikke til værd. Du fortjener det bedste, Dan. Men hvordan i alverden skal min bror komme os til ud? Åh, kender det så godt. Lad os gå hjem på Pinterest. Ja. Nå, jamen, det bliver godt at få tømme bærene, ikke også? Ja, eller tømme tanken som en sang. Ja, ja. Nej. Nå. Hvor går det så med hele indenfor? Jo, det går meget godt. Nice. Synes du, hun er lækker? Jo. Ja, ja, det er hun vel. Ja. Nej. Jeg klarer mig, Nå, men vi ses derude. Ja, det gør vi. Jeg ved, hvor bussen går. Okay, vi er lige om 10 minutter. Ah, pisse, han skal også den samme vej. Og jeg håber godt nok ikke, at der skal være 6 fra 60'erne. Så goddag da. Det er da hyggeligt, at vi ses igen. Eller sådan noget, han gør. Ja. Åh, han har jo lige sagt farvel til. Ja. Hvad så? Du skal tilfældigvis ikke være 66 år, vel? Jo, hvad med dig? Pas. Det bliver rigtig hyggeligt, ja. Det. Så. Jeg vil også sige et eller andet til ham. Det skal være ham efter det der med enighed. Jeg kan fælde fortælle om enighed. Jo, enighed. Du spurgte, om det gik godt imellem os, og... Ja. Jamen, det gør det. Nice. Ja. Det eneste, der sådan går mig lidt på lige for tiden, det er, at Emily hun sådan er begyndt at flørte med mig, så hun er sindssygt. Hva? Nej. Nej. Du ved det klassiske med... Nej. Nej. Det er det, hun skulle gøre for mig! Nej, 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 nej. Ej, nej, nej, hvordan? Hvorfor filer det hver gang, jeg får et crush med? Ja, det er jo sådan, at det er rart nok, altså. Det er ikke, hvor jeg kan lide med Emily, hun er også dejlig nok. Så, men jeg har virkelig prøvet at få sagt, sige til hende, at hun skal stoppe, fordi altså, jeg kender hende. Sig det dog noget mere, altså, for fanden da! Altså, fornemmer jeg, at du bliver bare en lille smule aggressiv. Ja, selvfølgelig bliver jeg da aggressiv, altså, hvad? For filen, da! Vent! Du har et crush på Emily! Ja, no shit, Sherlock! Altså... Jeg har jo prøvet at sige til hende, at hun skal stoppe. Ja, så sig det, der er noget mere! Altså... Freaking hver gang, altså. Altså, hvad vil du, jeg skal gøre? Jeg gør det bedste, jeg kan! Ja, det er tydeligvis ikke godt nok, altså... Ved du hvad? Der er kun sådan 30 km hjem. Jeg tror bare, jeg går. Vi ses. Ja, altså. Altså, bussen kommer nu. Ja, så må du sidde længe. Jeg gør jo det bedste, jeg kan. Det er ikke godt nok, okay? Så stopper jeg ikke.
Oh my lord. Aldrig godt nok. Hey, hvordan går det? For at være helt ærlig, så går det ikke særlig godt. Nå. Jeg har cancer, og jeg har fået ved, at jeg har under en uge tilbage at leve i. Jamen, vi ses på mandag, ikke? Eller, det gør vi vel ikke så. Hvad skal jeg gøre? Altså, føler jeg, at jeg gør alt, hvad jeg kan. Men det er bare aldrig nogensinde godt nok, og min følelse, de er bare alle steder. Jeg ved ikke, om jeg skal græde. Jeg ved ikke, om jeg skal. Thank you.
til hinanden der. Det startede der bare et eller andet i mig, og jeg har virkelig prøvet at kæmpe imod det. Men min følelse var åbenbart stærkere, end jeg troede. Jeg kan bare ikke tro på, hvad du siger, fordi det er lige præcis sådan, jeg har det. Jeg har brug for en til at vande mig og fylde mig med energi fra solen. Jeg er taknemmelig for der, hvor jeg står, og for de gaver, jeg har fået. Jeg er en rosenbusk, og jeg har brug for en til at give mig mod til at vokse. Jeg er en rosenbusk. Selvom jeg står blandt mange andre skønheder, så er jeg helt særlig og smuk. Jeg dufter af forelskelse og tryghed. Mine blomster, de visner aldrig, og jeg kan ikke hives op af jorden. Alle dem, der kender til mig og har set min skønhed, elsker mig højere end alle de andre blomster, selvom jeg ikke har nogen praktisk funktion. De elsker mig mere end alle bjerglandskaberne, alle de flotte enge, alle de andre blomster, alle de pæne vandløb og de smukke solnedgange. Jeg er helt særlig unik. Jeg er en rosenbusk. Jeg er lille og ussel, og jeg falder mig i den skygge, de andre planter omkring mig laver. Mine sorte roser skræmmer folk væk, men de der tør kommer mig nær bliver stukket af mine tårne. Jeg er en rosenbusk. Jeg har smukke grønne blade og smukke røde roser. Den mindste brise kan hive alle mine blade af, men mine roser bliver tilbage og holder mig smuk. Jeg har stærke rødder, der holder mig fast til jorden gennem ild og vand, og jeg er altid tryg. Jeg er en rosenbusk, og jeg befinder mig i en lille have, alene, isoleret. Ikke fyldt med røde roser, men få, som gemmer sig mellem mine mørkegrønne grene. Jeg bliver styret af mine omgivelser, sol og regn, men mest regn. Jeg har tårne, tårne som kun jeg kan se. De er kæmpe, og de trækker mig ned, længere og længere ned. Jeg er en rosenbusk. Folk bliver fascineret, når de ser min unikke placering midt inde i den mørke skov. Og jeg ser fin og plejet ud på afstand, men lige snart jeg kommer tættere på, kan man se de mange tårne og de mange skammer, jeg har fået med mig. Jeg er en rosenbusk, som går helt ned i vinteren, men jeg bliver bygget helt op om sommeren. Vi søger alle efter den ene, som levende gør vores ånde og lader os puste ud. Den, som optager os og udvider vores sind. Den, der fjerner lænkerne og befrier os. Befrier os
fra os selv. Tusind.